Velkommen indenfor her i Unibet Expert. TV-studiet West Ham har besøg af Manchester City i Premier League. Da de to hold mødtes i Manchester tidligere på sæsonen, der vandt West Ham 2-1 i en periode, hvor West Ham jo altså var god til at snyde nogle af favoritterne. Spørgsmålet er så, om de kan levere en overraskelse igen, for det må det vel være, hvis de vinder. Ja, hvis de vinder. Jeg tror faktisk, jeg kommer til at spille et kryds, og det hænger lidt sammen med Manchester City, som godt nok vandt sidste gang 4-0 over Crystal Palace. En meget lige kamp. Crystal Palace havde også deres chancer. De har holdt nullet i 3 ud af de sidste 4 kampe, men det giver rigtig mange chancer væk. Joe Hart har været god. Så jeg tror, West Ham sagtens skal score et mål, og måske endda lige så mange som Manchester City. Så et kryds. Jeg har også lavet mig lokke af den der halvgardering, så i talende stund giver sådan omkring 2,2 i odds. Det synes jeg altså er rigtig, rigtig godt for et West Ham-hold, som lige på nær det der lille bum på vej mod Newcastle sidste uge, har vundet 4 kampe i træk før det, så West Ham taber ikke, når de har besøg af Manchester City. Nej, det ligger mig sådan i forlængelse af. Jeg tror, Mikkel han siger det rigtig godt, nemlig at West Ham, de skal nok få scoret, fordi Dimitri Payet han er kommet tilbage. Deres topscorer, City giver simpelthen for meget væk. Og hvordan man skal bære sig af med at stoppe Kun Aguero, det ved jeg ikke. Så begge hold til at score. Begge hold til at score. West Ham altså mod Manchester City.